Hej. Det er 3 små gamers. Der er brand. I kan nok ikke se det, men prøv lige. Det er nemmere, hvis vi kommer tættere på. Zoomer lidt ind, så vi nemmere kan se det, men det er super fedt at være på YouTube. Vi laver en video lige om lidt igen, hvor vi går ned i center. Hvad? Okay. Vi filmer bare lige her. Filmer ilden. Hvad er det, der er sket? Hvad er der sket? Der er bare sådan brand i nogle bygninger. Så jeg kan se, at der er gået brand. Det gik galt med... Men jeg kan lige prøve at zoome lidt. Nå, men vi går tilbage nu. Og ja, det brænder. Og nu kommer brandbilen.